Hej YouTube. I dag viser jeg, hvordan jeg laver en fed intro. Så først installerer I Windows Live Movie Maker. Og ja, der sender jeg et link. Men først så går I ind på den her hjemmeside. Ja, så finder I en. Jeg tager så... Men det har jeg allerede. Men I kan så gå rundt. Der er alle mulige smarte sports, musik. Musik, det er sådan noget her. Ja, det har jeg fundet. Så bagefter går I ind på det her frie musik her. Der har jeg også en. Men så, når I har fundet en, går I ind, klikker på navnet. Og så står der. Så trykker I på den der. Hvis I gerne vil høre den, så trykker I bare på den der. Og det loader lige. Sådan. Men det har jeg også. Så jeg lukker det. Så jeg har en. Jeg har der. Der har jeg den. Og jeg har den. Sådan. Det lukker jeg bare igen. Sådan. Og så vil jeg så sætte den sådan her ud. Sådan her. Nå. Men så kan vi tilbage her. Titel. Trykker I på den. Cirka her. Og sletter den. Dobbeltklikker I på den. Skriver jeg bare mit YouTube-navn heroppe. Godt. Så laver jeg den sådan. Det behøver I ikke at gøre. Det er bare noget, jeg gør. Det fortæller jeg senere. Så skriver jeg det. Det skal være der. Men jeg vil gerne have en til på. Jeg klikker igen. Og sætter den der. Og sletter den der. Så trykker jeg igen. Så skriver vi gameplay. Så gør jeg også det her igen. Det siger jeg også på for bagefter. Det gør jeg ved alle mine tekster, det her. Så sætter vi den. Den skal sidde der. Så sætter vi en til. Den skal cirka være der. Sletter vi den. Så skriver der. Så skriver vi let's play. Skriv vi der. Grå. Og så står der. Og det skal det skal så være der. Så tager vi lige en til. Det er den sidste. Sætter vi der. Godt. Så skriver vi let's build. Der. Og grå. Så er vi færdige med den. Så kan vi se, hvordan den ser ud nu. Den er rimelig fed. Så trykker vi her. Så kan I vælge sådan her. Sådan her. Der. Så den plejer jeg altid at tage. Så går vi her. Godt. Så går vi her. Så her. Så tager vi her. Her. Og så er det bare sort og hvid af det. På grund af at jeg tog grå. Fordi det passer godt til den her. Nu prøver vi. Og sådan ser det ud nu.
Det er sådan, eller så home, saver i den, og så skriver vi intro 3, for det er min tredje. Save, så skal den lige gøre det her, den må I ikke lukke, fordi så saver den ikke. Godt. Så når den er saved, så kan I trykke play, og så kommer den i sådan en stor en her. Den er rimelig fed. Godt. Så lukker I det, og det her, det trykker I no, hvis I har gemt det. Det var alt for nu. Ses YouTube.